Lad os prøve at se lidt nærmere på funktionen eller sinusfunktionen, og specielt hvordan man kan definere en invers til den. Hvis vi ser på den her funktion sinus til x og prøver at tegne den op, jamen så ser den cirka ud på følgende måde. I det her koordinatsystem her, den går igennem 0,0. Så har den en bølge op her, og den har en bølge ned her. Og alt i alt så har den en periode, den gentager sig lige så mange gange vi kan forestille os, og den har en periode på 2π. Når vi går hele vejen rundt omkring en cirkel, så kommer vi tilbage til start, og så gentager funktionen sig så bare igen. Og den ligger og svinger med en værdi op til 1 og ned til minus 1. Så det er sådan, hvordan den her sinusfunktion ser ud. Og hvis man gerne vil lave en funktion, der egentlig kører den anden vej, altså hvis man nu siger, at man får givet y-værdien, så skal finde ud af, hvad det er for en x-værdi, der hører til, så løber vi ind i et problem. Fordi hvis vi siger, at jamen, jeg har en eller anden bestemt y-værdi her, så er der jo flere x-værdier, der svarer til den her løsning. Altså, dem kan vi tegne rigtig mange ind af, og ja, der er faktisk uendelig mange. Og det er et problem, hvis man skal definere en invers funktion. Så det man gør i praksis, det er, at man siger, jamen, det er faktisk ikke hele funktionen, vi ser på. Vi nøjes med at se på funktionen inden for et bestemt interval fra toppen her, vi placerer ved, hvad bliver det, pi halve, ned til det lokale minima hernede, placeret ved minus pi halve. Så den funktion her, eller den her del af funktionen, det er den, man ser på, når man skal bestemme den inverse. Så hvis vi lige prøver at se lidt på, jamen, hvad er værdimængde og definitionsmængde for funktionerne, så sinus til x, den har en definitionsmængde, som er alle reelle tal, altså fra minus uendelig til plus uendelig. Så det er vores definitionsmængde. Hvordan er det lige, man skriver det på passende vis? Ja, vi kan bare sige, at definitionsmængden er lige med det her. Alternativt så skulle jeg egentlig skrive d, og den her er lige med det her ord. Sådan der. Så fik jeg også notationen på plads. Så definitionsmængden af den her sinus til x, jamen det er alle de tal, det er alle de værdier, vi kan sende ind i den. Tilsvarende er værdimængden for den der funktion sinus til x. Det er så alle værdierne, der kan komme ud af den, og det snakkede vi om lige før. Det var værdier fra minus 1 op til og med 1, hvor begge elementer er med. Så langt så godt. Så når vi så skal lave den inverse funktion, altså, vi skal prøve at se på, jamen, hvad er værdimængden og definitionsmængden for sinus i minus første, altså sinus invers. Så de værdier, der giver mening at sende ind i sinus i minus første, det er jo så de værdier, der ligger i det her interval fra minus 1 til 1. Fordi nu skal vi prøve at gå den anden vej, så vi skal have en eller anden y-værdi, som funktionen har, og så skal vi finde den tilhørende x-værdi. Og x-værdien, der kan komme ud, det skal så ligge inden for det her interval, så det bliver så værdimængden her i sinus minus første. Og værdimængden her bliver så fra minus pi halve op til pi halve, og så får jeg så lige selvfølgelig gemt det her et sted, hvor det bliver svært at se, hvor det er. Jeg tror, jeg fik plads til det hele på skærmen nu. Godt. Så når vi skal arbejde med den her sinus i minus første, jamen så har vi de her størrelser at gøre godt med. Og kan vi lige... Jo. Lad os lige prøve at se på nogle ganske få eksempler på den. For eksempel hvis vi siger, at sinus til
en eller anden størrelse a giver en værdi b, så betyder det, at sinus i minus første til b skal have værdien a, hvis, og det er så her, vi kommer med en begrænsning, at hvis a er i værdimængden, altså er i det her område fra minus pi halve til pi halve, hvis a herop er det her område, så er det præcis det samme, man får ud. Eller så får man noget, hvor den kan være flyttet med et stykke for at få tingene til at passe. Ja. Så lad os lige prøve at tage et eksempel med den her del. Så hvis vi tager fat i sinus, og så vil jeg gerne have noget, der er uden for det her interval. Så hvis vi nu tager noget, der hedder, lad os bare sige sinus til 3pi halve. Hvis vi prøver at finde ud af, jamen, hvor ligger det her henne på enhedscirklen. Så tegner vi lige en enhedscirkel herover. 3pi halve, det er, skal vi helt herom, så der har vi en vinkel, der går ud til det her punkt. Og sinus, det er hvor langt vi går op ad y-aksen. Så det vil sige, at vi har en værdi på sinus, der er minus 1. Så den bliver så minus 1. Og hvis vi så prøver at sige, at sinus i minus første til minus 1, så skal vi ind og se på den her, hvor er det, vi finder, sinus har en værdi på minus 1. Det har vi, når vi går herned. Men nu går vi den anden vej rundt, altså ikke 3pi halve, men minus pi halve. Så på den her måde, der holder den her gennemskrivning ikke. Fordi vi ikke var inde i det område her fra minus pi halve til pi halve. Men er man inden for det område, så gælder der, at sinus til sinus i minus første til x, det er præcis det samme som x, eller rettere sagt. Det her, det gælder, så længe x er mellem minus 1 og 1. Og hvis man gør det den anden vej rundt, sinus minus første til sinus til x, så er det også lige med x, hvis x er inden for det her interval, det her minus pi halve til pi halve. Kommer vi udenfor, så kommer vi til at flytte det med, jeg tror det bliver pi eller noget af den stil. Ja. Så det er jo nogle egenskaber omkring sinus i minus første, eller invers sinus.